Altså, der er rigtig meget forskel på den normale undervisning og det her smag for livet. Hvis en almindelig skoledag, den er meget kedeligere. Vi fik selv lov at styre komfuret og ovnen. Det mest spændende, vi har lært i den her uge, det tegn om smagsløgne og om smagen. Så i mandags var det mest spændende, fordi der skulle lave noget rugbrød med noget fisk på. Det har været rigtig sjovt, man lærer meget mere end at skrive bogstaver og regne. Og nu lærer man mere, hvordan man spiser. Og man lærer en masse ting om ting, altså, som man slet ikke vidste. Og man tænker måske lidt mere over, hvad man spiser. Det sjoveste med mig, det var jo selvfølgelig at smage på ting, for jeg elsker at smage på nye ting og sådan noget. Jeg synes også, at ugen har været rigtig, rigtig sjov, fordi man som sagt har prøvet noget nyt, og også bare fordi det har været pisse sjovt.